Oh my god, hvor meget rammer du mig for? What the fuck, man? Jeg skyder ham lige op i hovedet. Han skyder mig lige op i hovedet, men han rammer mig for 200, jeg rammer ham for 12. Åh, oh, lort at spille, man. Hvor meget ramte du ham egentlig? Men fucking pump shot gør i panden, man. Der var headshot. Connector seems clear. Someone in the water. Du er nu din kante, man! Oh my god! Åh, oh, han kom ud. Jeg tror, der er nogen mødt. Fuck, jeg er dårlig. Du er nu, man! Han får kommet til her. En net på væggen. What? Nej. Jeg burde have vidst det, men det er sådan... Åh, oh, hvorfor rammer jeg ikke de der skud? Hvordan rammer jeg? Jeg kan ikke se ham, fuck! Flura du. Ej, en flik. Yes. It is a beauty pie. Fuck! Du dør det samme sted hver runde. I want to kill, man! What the fuck? Dø nu bare, mand! Jeg skyder dig i hovedet! Kom nu! Hvordan rammer han ind i hovedet sådan der? Hvordan kan jeg ikke ramme mere så skæv? Han skyder mig igennem smoken! Jeg har vundet ingen kampagne. Åh, kom nu for helvede! Oh, I'm bag